og velkommen til dagens talkshow. Med os i dag har vi Medea, Annemette og Kreon. Og her har vi dagens kvinde, Medea, og med sig har hun sin bedste veninde, Annemette. Og overfor de to har vi udlejeren Kreon. Kunne du tænke dig at fortælle os din historie? Jo. Altså, det er sådan, at jeg har boet i den her lejlighed opgang. Og så sker der bare det, at den her udlejer, han har en træls dame, som min mand forelsker sig i. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, altså. Og så sker der det, at han forlader mig. Det er rigtigt. Det var virkelig slemt. Kan du fortælle lidt mere om det, måske? Ja. Fordi så forlader han mig jo, og så... Det endte altså med, at Jason, altså hendes eksmand, forlod hende. Ja, det er sådan for at være sammen med kælling, altså jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Og så udlejeren han så sagt, at jeg må ikke bo mere i opgangen. Altså bare fordi jeg har lavet en lille bitte smule spektakel. Det synes jeg overhovedet ikke er fair. Ja, og så tror jeg, at vi skal høre publikums mening om det her. Og vi skal nu have publikums mening om det hele. Så vi går over til dem. Hej. Har du nogle meninger om det her, om Medea, om alt det her råd? Jamen altså, jeg har lyttet på, hvad hun har sagt. Og jeg har faktisk utrolig ondt af hende. Jeg synes, det er rigtig synd for hende. Ja. Har du nogle råd til, hvad hun skal gøre? Jamen, jeg er så sikker på, at hun sagtens skal finde et andet sted, der er mindst lige så godt, hvis ikke bedre. Ja. Altså, det skal hun slet ikke tage sig til. Nej, det skal jeg ikke. Det skal nok gå. Det er jeg overbevist om. Det er et klogt publikum, vi har med os i dag. Vi vender tilbage til Medea og udlejeren Kreon. Vi skal nu have hans del af historien. Nå, Kreon, du er så udlejeren af Medeas lejlighed. Ja. Vi har jo hørt Medeas version af det hele. Kan du komme med din? Jo, altså jeg ved jo ikke så meget om selve det med, at hendes mand er gået fra hende. Sådan. Altså jeg ved, at han nu er sammen med min datter og sådan noget. Men ellers, der har jo været rigtig mange husspektakler. Altså, det har der altså med det. Jeg har fået så mange klager på det seneste og sådan noget. Og jeg synes simpelthen, altså, jeg bliver nødt til over for de andre beboere og sådan, og gøre et eller andet ved det. Og så også, altså, det har jo været nogle virkelig voldsomme råb og æder og alt muligt. Altså virkelig, jeg er lidt bange for min datter, altså. Og så har hun også lidt bedt mig om, eller måske mere hendes eks, eller hendes, altså Medeas eksmand, lidt bedt mig om, at det er nok ikke en helt god idé, at Medea bliver i opgangen. Altså, der kunne godt risikere at ske nogle ting, og måske et eller andet med datteren, altså min datter, eller et eller andet med opgangen. Jeg er lidt bange for, at hun måske overvejer at sætte ild til den, eller noget. Så derfor har jeg så sagt, at hun skal bare ud, og det skal være inden der er gået en dag helst. Altså, det synes jeg, det er mest sikre. Ja, Medea, du skal selvfølgelig have mulighed for at forsvare dig mod det her. Har du noget, du gerne vil sige? Jamen, det er jo så hårdt for hende. Altså, hun har jo sine børn, hun skal finde. Altså, de skal et eller andet sted hen. For dem kan hun ikke tage med sig. Jeg ved det ikke. Så det er godt, hun har en dag til at finde ud af det i det mindste. Men jeg ved simpelthen ikke, hvad der kan ske. Det er meget slemt, altså. Hun har tidligere haft nogle problemer og så videre. Og det kan godt komme meget langt ud og ende meget galt for hende. Det er derfor, jeg er meget bekymret. Men jeg håber, hun klarer det. Og så når vi ikke mere i dag. I kan følge med næste uge, hvor vi fortsætter denne sag om Medea og udlejeren Kreon, og hvordan det udvikler sig. Tak for i aften.